Der er krakken. Altså den har, at man kan ligesom, jeg ved ikke om du kan se det, jeg kan lige tage hætten af, den er ekstremt stram. Men der er ligesom plads til en o-ring lige der. Det følger ikke med, men det vil afhjælpe stabiliteten i den. Kan du se kameraet. Det er ligesom om, nu er det ikke så slemt på det i den her hybrid, men man kan du høre det? Det er ikke noget, der generer mig. Det var bare en ven, der fortalte mig, at spurgte bare, om jeg havde fået en o-ring til den. Det har jeg ikke, men det har jeg, synes jeg heller ikke lige, jeg har så brug for.